Ekko 10-20 plus 13, jeg har trafikstop Midtby Garage. Og 26 kører senest den afgang. Løjse her, det er faktisk politiet. Ja, det er klart. Har de hørt, hvad jeg kan se? Ja, det tror jeg sgu. Hvad skal jeg have? Det er mig. Det skal herren over til din højre. Men Nick, vi snakkede sammen tidligere, kan du huske det? Undskyld, Lantien. Ja, denne gang får du ikke lov til at gå for advarsel. Ja, det er fint nok. Jeg har ikke mistet kortet. Har de kort? Tak, ja. Så er Nick Paulsen. Bare to forskellige Nick. Er han? Nå herre, men det grunden til, at vi stopper dig i dag, Nick. Det er fordi, vi sidder og kører uden færdsel eller motorcykel, når du færdes på din motorcykel. Ja. Det er ikke lovligt. Det kan jeg høre på min kollega der, det ved du godt. Ja, jeg var blevet stået et par gange. Nå, hvad er det da? 26, der kom flere, jeg kører bare, jeg skal ikke være alene her nu. Jo, jeg jo. Jeg kører på seneste opkald, skyld. Det er bare lige noget, jeg ikke lige husker. Nå, okay. Nå, men det her, så er du opmærksom på, at du klokken 17.14 bliver sigtet for færdselsloven paragraf 81. Vi er færdes med undstyret hjelm. Og vi giver en bøde på 1.500 kroner. Hvad skal du have, kan du igen? Ja, det kan jeg godt. Trinlig. Og så får du en hjelm på. Yes. Så får du lige sidder eller mig her. Og der står vi og snakker sammen. Ja. Vær så god. Og så ønsker du en god dag og en god weekend, ikke også her? Og så får jeg køre tilbage her. Snakkes. Hej. Det var da meget for smooth det der. Var det ikke smooth det der? Jeg synes det var smooth. Det gik jo da fint. Ja, du er nær lille naturtalent. Oh, det er skørt det her. Hold da, kan han bære sådan en gear. Hvad med gas til den motor der? Ja, man kan høre den helt højt oppe også, jo. Nå, da kæft. Bravo 10, 13 plus 20. Stoppe lige en slakken GT nede ved stribeklubbe. Stribeklubbe? Han laver i hvert fald U-spin. Han laver vildt meget, men jeg står ikke, hvad hans problem er. Nu må jeg sige, at vi tramper nok fordi den er på stribeklubben. Kan du ikke lige bruge den der højtaler for Dellum går længere ja. Frem? Kan du ikke lige gå lidt længere frem her? Jo, tak. Så skal du se mester reaktion eller det er, nej det er dig jo. Du får lov til at gøre. Nej, hvad? Vi er jo væk på vej. Ja. Hallo, hey her. Hallo mester, hey. Stop, hallo mester. Hallo mister. Hvad laver du? Er du sød at slukke motoren? Sluk motoren her. Hvad sker der? Ja, goddag, det er færdspolitiet. Jeg skal lige blive på motoren. Nej. Jo. Det er min bil. det er min bil her. Det er godt til her. Nå, det er færdspolitiet. Har du en kørekort, vi lige må se en gang? Nej. Du har ikke en kørekort? Eller må vi bare ikke se den? I må ikke sige det. Nu er det jo sådan, at når du kører ind, du ser køretøj. Hvorfor? Det er fordi, det er bonbonkort. Så du har ikke nogen kørekort? Jo. Nej, der kører han. Fra Bonbonland. Og de får det ikke. Okay. Kastem løgn. Kom. Bravo 10-13 plus, vi har en aktiv eftersættelse på en slange lidt. I fortsætter ned ved stripklubben. Ja. Mike, de sektorer lige ved. Ja, ved stripklubben nu. Bare ud. Det er mit kørekort! Ud af bilen! Det er mit! Ud af bilen! Fuck dig! Ud af bilen! Fuck! Gå ud af bilen! Fuck dig! Gå ud af bilen! Du kan ikke tase mig igennem i roet, din idiot! Nej. Okay. Jeg skyder. Okay. Kom ud, ikke også? Okay. Erik, tak. Ud. Godt. Skide godt. Du bliver bare stående. Der skal være det der klokken her. 17.28 bliver der sigt andre for brud på straffeloven for mens med flugt for politiet. Du har ikke pligt til at udnævne retsadvokat. Flere ting, så kan frem komme på stationen. Jeg kunne tage 20, vi har ham. Så skal du komme ind på fortøjet med os engang. Hvad har jeg gjort? Ind på fortøjet, ja. Jeg har ikke gjort den. Jeg skal nok tage mig af bilen, dreng. Ja, når du ikke selv kan gå, så må vi jo tage lidt fat. Det går gerne, hva'? Det er min bil. Det er en om det er din bil. Vi skulle også bare se en kørekort. Nej, vi har min bil. Vi vil bare gerne se det kørekort, der. Nej. Jo, vi vil gerne se det kørekort. Nu er du besigtet for diverse, jeg ved ikke. Der har været falsk politi, der stjæler min bil. Kan du ikke lige få løst bilen op engang? Jeg ved ikke, om vi kan kalde det for en flugt. Han holdt for rød af, ikke? Det var ikke flugt, jo, altså. Nej, det var ikke flugt. Jeg tænker, vi skal bare holde det der. Ja, du har du noget navn på din lommer, så jeg kan tjekke? Nej. Det har du jeg ikke. Jeg har en tissemand. Ja, så du har et nummer der. Hvad hedder du? Du må godt kigge i mine bukser. Nej, jeg vil ikke... Hvad? Bare i midten, jeg har et tredje ben.
Din bil ham? Det var din bil, ja, det vidste. Okay, jeg ser i midten. Jeg tager tabelen, tjekker på bilen. Så du ikke stå sådan og være seksuelt krænkende på den måde, okay? Ja, det er ikke. Det kan du ikke bestemme. Hvis han føler sig krænkende den seksuelle adfærd, så er det jo seksuel krænkelse. Nej, fordi min kørekort er nede i buksen. Den er vel ikke nede ved din tredje ben? Jo, mit tredje ben holder på. Har I nogen kejle eller noget liggende om jeres bagagerum? Nej, vi har ikke stået med måske har vi det helt. Ja. Jeg kigger lige. Indtil videre, fundet hvem det er, du er, og når det er, så... Erik Jensen. Hvorfor du ikke bare stoppet? Erik Jensen, er det dig her? Jeg stopper også. Er dig her? Det må det næsten være. Erik Jensen. Måske. Hvem er du? Jeg hedder Robert. Hvorfor stanser du ikke dit køretøj og går ud af bilen og beder at give os et kørekort her? Det er fordi politiet stjålet min bil før. Jeg kan se her, at du har kørekort til både din bil og et lastbil. Hvorfor vil du ikke bare give speaker over dig? Nej. Det vil du bare ikke. Nå da, jeg tænker lidt. Ja, når vi har fået bekræftet, han har kørekortet, så laver den senile mand fortsætte med at køre. Hvordan ved du det? Han har lige bekræftet, at du har kørekort. Ja, det er ikke senil. Hvem har fortalt dig det? Det var noget, jeg antog. Det beklager jeg meget. Så skulle der klokken her 17:31, så frafalder anholdelsen og sigtelsen om flugt fra politiet. Og hvad siger nu? Og derudover her, så skal du lige finde noget fodtøj, når du kører bil. Du skal have fast Jeg tager bare klipklopperne af. Det er lige meget at køre. Det er ikke fast fodtøj, så er det bare dine fødder. Jo. Nej. Ja, mine fødder. Så det er ikke fødderne, der kører, det er det, du siger. Det er skoene, der kører, så hvis jeg bare tager et par sko, og bare sætter på klodsen, så kører jeg bare. Jeg tror, du forstod beskidningen også her. Okay, og så sætter han klods med modsten på skoen, så kører jeg mega hurtigt. Det er oppe ad bakken, jeg gerne vil sige med. Nej, det går ham der. Jeg prøver det. Nej, det er lort, stop, vi skal lige have skaller igen. Det må jeg sgu ikke lige plads på. Ja, det er. Det må jeg sgu ikke lige plads til. Snut! Okay, du må gerne. Nå, tak. Ja, skal du hoppe med? Hvor skal vi hen? Jo, vi skal tage ned til krokodillehuset. Hvad skal jeg der? Jamen der er lige krokodillehuset. Jeg hørte også din sige det før. Hvad fanden er det? Ja, jamen vi er på vej. Jeg ved ikke, om du hørte om Marius og... Ikke Marius, hvad hedder han? Magnus og Konrad og... Benny. Er det her, der går over på... Overhovedet ikke, det er fjerneste. Ja. Nå, er du måske helt ny i byen eller noget? Jeg ved ikke, altså... Omgås ikke med folk, der kalder sig krokodiller forhåbentlig. Nej, okay. Lad os lige se. Hvor fanden er de henne? Kan du finde Ejler dem? Ejler? Jeps. Ejler, han var så anden sammen ind i ja, det ved jeg godt, men kan du finde dem på GPS'en? Ja, tjek lige. Ejler, han er her. Det ved du sgu sige. Er det okay, han er dernede. Super, vi kører lidt dernede af. Hvad er det for en opkald, det var kommet til? Jamen, det er ikke et opkald. Det er fordi Ejler, han havde overhørt en samtale med, at Magnus fra Krokodilbanden ved kidnap India og... Hvad hedder han? Og Ejler. Hvad fanden skal der her? Det skal de der, der... Jeg tænker... Hvad sagde jeg? Hvad fanden ligger der nogen her? En godt spørgsmål. Det er India og Ejler i spil. Bedst du sidder ved spilen, gør det, ikke? Jo... 25 kan jeg få ind til at have en Marcus. Vi skal have fat i en, der hedder Magnus, der vil kende op de to mennesker foran os der. Jeps. Eller han ikke, han har ikke gjort det nu, men vi holder os bare lige i nærheden. Vi fortsætter lige over på den anden side herovre. Det kan helt sammen så meget hurtigt det. Nej, det var Ejler, der havde overhørt det. Hvordan? Jeg ved ikke, hvordan fanden han havde hørt det, men de var lige i nærheden. Men han har også, Magnus har decideret sagt det til mig. Nå, det er ikke så smart. Nej. Han er måske den skarpeste kniv i skubben, eller hvad det man siger? Nej, den er sgu ikke. Vi holder os lige her, hvis der er. Fuck. Der er en helt forkert på hovedet om det, eller hvad? Jeg kan forstå, hvad du mener. Han synes, at du siger, at du kan sætte biler. Han hygger sig i hvert fald. Han har det godt, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Jeg kan hurtigt blive meget stærk. Okay. Endelig væk fra køretøjet. Godt. Nu går du lige så stille hen til de andre, ikke også, Mons? Vi holder lige pause her, Mons. Nu skal du ikke begynde at lægge op, så får du nogle håndjern på, og så kører vi afsted med dig, ikke også? Kom fik! Godt. Du får 3 sekunder til at smutte. 1, 2, 3. Godt. Nu skal du høre, Mons. Det er godt. Hold da op. Og Magnus, bare smutte tilbage til jer selv, ikke også? Bare lige trække lidt væk, så de ikke er meget mistænkt. Hvorfor er I her?
Ja, vi står allerede og slås med Magnus og Anders og Overskift. Jamen, vi holder lige en lille pause heroppe omkring. Hvad fanden er det, der sker heroppe? Jeg ved det ikke. Jeg tænker, vi kører lige... vi kører til venstre, og så holder vi lige hernede. Bare lige på den næste gade, hvis der er. Yes. Åh, det er en god idé med lidt vand. Hej, Benjamin. Hej. Hej, Laura. Hej, hvad så, Benjamin? Hvorfor er der så mange betjente rundt om? Det ved jeg da ikke. Det er ikke særlig rart. Det kan da godt være, at det ikke er særlig rart, Magnus, men jeg ved da ikke, hvad de laver hernede, de betjente. Altså, hvis jeg går ind og henter en køkkenkniv, nu bliver jeg anholdt, hvis jeg står på min egen grund, ikke? Hvis du står inde på din egen grund, og vi står herude, så er jeg sådan set ligeglad. Prøv lige at vente, husk dig. Se, jeg har købt en kniv. Hvor langt er det, men... Den er godt nok lavlig. Så er jeg hos Magnus. Ja, ja. Hej, Magnus, hvordan går det med planen? Vent der. Ja, det gør jeg. De er der ikke mere. skal vi gøre det nu? Nå, no, okay, kom. Bravo, Titi, har vi nu om mig, Tune? Kom nu. Jeg ender jo med at falde i søvn, Magnus. Nej, hold nu bare. Kom nu bare med indenfor. Hvad med indenfor? Ja. Hvorfor skal jeg indenfor? Der er sgu da den, hvor det er, for helvede. Også der er en der, det er pisse fedt. Åh, for helvede. Ja. Står du stiv, eller? Nej, dog ikke. Okay. Hvor er sigen? Jamen, sig, hvad fanden er nu det der? Hej, Benjamin. Ja, jeg prøver at se her, jeg har købt mere headset. VR-headset. VR-headset. Prøv lige, Ejder, prøv lige at komme herhen. Ejder. Ja? Jeg kommer her, du skal lige prøve det her VR-headset. Hvorfor skal jeg prøve et VR-headset? Prøv, tag lige på. Og så headset på. Sej. Okay. Ja, hvorfor? Ben, så er det gør de mig op her, det kan de nå herfra. Ja. Det er ikke noget, I rører ikke den fucking manitam, så er jeg kraftig med hjælp. Benjamin, nej, skal blive. Okay. Det er Ejler! Fli med hende! Op med hende! Op med hende! Og tegn jer, din sorte svin! Bliv her! Hold op med dem! Åh, for helvede! Bliv jer lige her, du! Jeg er dog døren! Ned på fucking glæne! Husk at tænde jeres forlygter! Ned på de fucking glæne! Tryk dig, Rasmus! Jeg er ikke indblandet i det her. Ned på din sorte... Magnus, jeg går lige lidt frem her. Magnus, rolig. Hvad tager jeg på det? Ja, fuck. Jeg gennemknæpper dig. Jeg fucking chopper dig, mand. Så rolig. Leger vi? Ja, vi leger. Hvad leger vi? Kidnapperi. Ja. Er det sjovt? De vil have kidnappet mig. Er det sjovt, leg? Nej. Hvad har du lyst til at lave i? Vi har kidnappet. Benjamin, det er en meget alvorlig leg. Jeg ser, det var en dum idé. Ja, Ejler. Ja. Benjamin, få fat på Rolf. Benjamin, ikke lige nu. Max is X-tyr, det ikke at køre nogen større cykler. Benjamin, få fat på Rolf. Benjamin, hvis du fucking ringer, så jeg gennemchopper dig. Hold øje ude for, okay? Godt, de er blevet kidnappet. Okay, nice. Super. Anders, kan du se dem? Negativ, jeg kan heller ikke få fat på dem. Har jeg lige fået et opkald fra Benjamin Nielsen, som fortæller, at de begge to er blevet kidnappet? Sådan. Ja, skal vi rykke ind? Det er plus. India, jeg tager din trip, lige så sigt jeg af. India, ikke! Kom ind, for helvede, tag ham ind! Hvad hænder du da også? Mike TT, har I brug for assistance? Ja! Hænderne op! Hænderne op! Alle sammen hænderne op! Hænderne op! Hænderne op, I kan se dem! Nej! Hænderne op, alle sammen! Ned på jeres knæ! Ned på jeres knæ! Åh, shit! Åh, shit! Ned på de fucking knæ! Ej, lad til varm... Til vores... Ned på knæ, alle sammen! Ned på knæ! Jæben! Det er ikke gjort. Oh nej. Ham der gutten derovre med tasken på, han har pistolhylster. Altså, jeg er altså ikke for den pistol, jeg tager ligesom for redde Ejler. Magnus, træd ud af køretøjet. Magnus, ud af det køretøj. Fuck dig! Træd ud af køretøjet, bliver der sagt. Hænderne op. Ned på knæ. Eko 10 40 plus. Ej, Asta, Almas, du bliver der. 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 Rolig nu. Gå ned på det knæ, dig. Magnus, sidste chance. Sæt dig ned. Du kan sætte dig ned. Sæt dig ned. Du kan sætte dig ned. Hvad havde I gjort? Jeg hørte jeg jo godt, du sagde, svarede ham på radioen også, jo. Ja, jeg sagde, han ikke skulle gøre noget. Fordi du var en mange. Men jeg har egentlig heller ikke et problem med dig overhovedet. Fordi at det var ikke dig, der stod med en kniv. Det var ikke dig, der... Jeg var ikke engang derinde. Nej. Så du får også lov at gå igen, ikke? Tak. Hvad hedder det? Sirenerne gjorde, at de skinnede de der spikes der. Derfor, de var så... Jo, men jeg kunne knap nok se dem, dengang jeg kiggede over. Ja, det giver mening. Du er også gammel.
Jeg tænker, at ellers så skal vi lige tjekke hans, Robert, hans styrke i brillerne. Skal vi lige gå om bag ved ham? Ej, jeg tænker, jeg tager Robert med nu. Vi ses. Vi snakker sig, Alan. God dag, ikke også? Hvordan man kan skabe på, man skal kraftigt med ikke kaldes Jens. Godt være, du lige skal... Altså lige snart, det lige får lov at vokse lidt længere, så godt være, du lige skal have frisøren til lige kigge på det. Bare mod 10-4, jeg har lige omtøjt. Hvordan vi kan skabe på, til at vokse ud nu. Det er ikke det fisk der. Jeg havde bare kommet til mit hår, mand. Hvad fanden er det for noget bullshit? Nå, men jeg nævnte det bare. Ja, ja, mand.